Hej sammen, jeg laver min Askren-video, som jeg skulle lave den 26. januar, men min computer gad ikke, så lave den nu. Det første spørgsmål, det er fra Melanie. Hvem var du forelsket i? Det gider jeg ikke udtale mig om. Jeg synes, du er mig. Ja, du er min bedste veninde. Du er sjov, du er sød, du er dejlig. Du er smuk. Du er rigtig sjov. Du er mærkelig på en god måde. Så ja. Glæder du dig til den 13. februar? Ja. Justin Bieber vs. One Direction. Justin Bieber. Clara. Hvad synes du om Sara? Ja, okay. Sille. Hvad synes du om mig? Du er sød, du er sjov, du er venlig. Mærkelig. Ja. Hvor god til fodbold er jeg? Fra 1 til 10. Sige 9. Faxe Kondi vs. Cola. Faxe Kondi. Kage vs. is. Kage. Hvorfor er jeg så sej? Du er født sådan. Signe Sørensen, hvad synes du om mig? Du er god til fodbold. Vi har kendt hinanden i, jeg tror det er et år. Vi er ikke, altså, nogle gange har vi snakket meget sammen, nogle gange har vi ikke. Men du er sød, du er sjov. Sindssygt god til fodbold. Ja. Maria. Mørk vs. lys chokolade. Lys. Hvem kan du godt lide? Det gider jeg ikke udtale mig om. Hvem er de første kys? Det gider jeg heller ikke udtale mig om. Kan du lide Justin Bieber? Ja. Popcorn eller chips? Chips. Mia, hvad synes du om mig? Du er sød, du er sjov. Pæn. Mærkelig på en god måde. Bedøm mit udseende fra 1 til 10. 9. Bedøm dit eget udseende 5. Top 5 sødeste piger. Camilla, Melanie, Emma, Manja og Mia. Frida, hvad synes du om mig? Du er sød, du er sjov, du er mærkelig. Både på den gode og lidt den onde måde. Du er altså lidt god til fodbold. Ja. Emil, hvad synes du om mig? Du er pervers. Du er sjov. Du er flink. Manja, Twilight vs. Harry Potter. Twilight. Synes du jeg er sød? Ja, du er meget sød. Samira, udseende fra 1 til 10. Jeg vil sige 8. Fodboldtalent fra 1 til 10. 10. Personlighed fra 1 til 10. 8. Hvad synes du om mig? Du er god, du er sindssygt god til fodbold. Vi har ikke snakket så meget sammen. Men du virker sjov. Ja, du virker sjov. Emil, mit udseende fra 1 til 10, det vil sige 5. Camilla, elsker du mig? Ja. Hvem er de bedste veninde? Melanie. Hvor pæn er Emma? Og jeg fra 1 til 10. 10 begge to. Hvordan jeg blev Justin Bieber fan. 2 år siden, der begyndte jeg at høre hans musik, og så lige pludselig så hørte jeg det hver dag, og så blev det til sådan en at høre ham. Så det var alle de spørgsmål, der var for den Ask Me video, som jeg lige har lavet. Jeg håber, I kan lide